Ja, her kommer en liten stemningsrapport ur Oslandet. Vi er til NM, og jeg har fengt at han først skal lilløyeren John Røkart. Og John, det er lærerkvalt, og det har akkurat haft en snærkapping, og stemningen er øyelig gavur her. Ja, det må man sige. Det blev spillet på den måde, at man havde handicap. Det vil sige, at med de modstandere, jeg havde, det havde jeg normalt 1 minut på 9, for eksempel. Og det betyder selvfølgelig, at der kommer temmelig mange overraskelser. Jeg sluttede i hvert fald langt nede i feltet, og der var vist andre af dem, som normalt ville favoritter, som fik kamp til deres hår. Men sjovt, det var det. Jeg skal love for de unge mennesker, de kan spille hurtigt, når det skal være. Ja, jeg har aldrig også at det er øyelig stort til at opleve den stemning som er rundt om talborene til at spille snærtal. Det er altså. Men før en gang her så blir holdt at helvede det, tar helvede 2 omfør, og vi da finner 2,5 poeng i banen omfør noen bæg til 4 i morgen, og her 17 parsten. Hva vi mærkning har til talvene i det? Hvis vi tager 3. runde i formiddags først, så var det vel nogenlunde, som vi kunne forvente. 5 remier og 5 tabte. Man kan sige, at dem vi måske især lægger mærke til lige nu, det er jo Høgne og Heidrik. Og Høgne var lidt uheldig, kan man godt sige, at han kom klart bedst for åbningen og må have meget stor fordel. Og så lavede den modstander sig nogle fikse ting og fik ligesom skabt modspil. Og det lykkedes ham at føre Høgne så meget, at det endte i et lige slutspil. Og det er lidt ærgerligt, fordi han vundet det parti, så han ligger rigtig godt nu. Han ligger stadigvæk sammen med 4 andre i spidsen, men så havde han været alene i spidsen nu. Han vandt et godt parti her i eftermiddag. Heidrik var så op mod, var det den højeste rated overhovedet i hele turneringen? Det var det vist. Og der må man nok sige, at der mødte han sig en der var bedre. Men han fik en god remis her i eftermiddag, og så han ligger med 2 og 4 og stadig pæne chancer for en medalje. Det er ligesom de 2, der som springer øjnene lige nu. Ja, og så kunne det også vi mærke, at i morgen så færre vantande bæge Høyrikur og Høgne at telva av livebornen, så folk i førjen er velkomne at følge vi. Ja, det synes jeg er bestemt. Hvad er der? Er der 10 brætter, der bliver vist direkte, og hvad er den letteste måde at komme ind? Det ved du garanteret. Skakshamband.is, og her er en launcher til kappingene, og her kan man også søge hvordan man kommer inn av liveborene. Så føringer er velkomne at følge vi i morgen. Det er jo spennende. Ja, det må man sige. Altså, som sagt, så Høgne har en reel chance for en førsteplads, og Heidrik har en reel chance for en medalje. Og så går det lidt mere tungt med resten, men point får vi der. Men det er så sjønt at her, at langt vi kommer ut i kappingene, nu er det bare 2 omfør etter, så vil øysene medstående til tøymon som kanskje enn ikke har finnet så nekv poeng. Kanskje måler ikke være i morgen at det skal noen flere poeng sammen. Ja, det tror jeg. Jeg regner bestemt med, at i morgen det skal være den dag, vi får flest point. Ja, jeg halte at vi får si større takk for John, og så gjør vi frem til en god dag for føringen i morgen. Det håber vi.